Verden har brug for kandidater i historie, fordi vi faktisk tænker historie som et fremtidsfag. Og det gør vi, fordi man kan ikke forestille sig fremtider, uden at de er baseret på erfaringer, på ting, der er sket tidligere, på at de har en forbindelse med de oplevelser, begivenheder og strukturer, der har været i alle de ting, der er før nu. Og det er på baggrund af dem, at vi forestiller os, hvad der skal ske fremover. Så derfor kan vi godt tillade os lidt kægt at sige, at historie er faktisk en fremtidsvidenskab. Altså det særlige ved studiet her på Roskilde Universitet, det er, at vi i høj grad har fokus på, hvad er det for nogle historiske problemstillinger, der findes lige nu? Hvad er deres historikker? Hvor kommer de fra? Og hvordan er historie aktuelt i samfundet lige nu i politiske, kulturelle og sociale diskussioner? Så vi ser i høj grad på, hvad sker der nu i samfundet? Og så prøver vi at opklare de historikker, der ligger bag ved det. Hvor kommer de problemstillinger egentlig fra? Noget, der er meget aktuelt for eksempel, det er diskussion om, hvad er relevant at bevare i historien, og hvad er relevant at huske. På den måde kan man godt tænke historie som en kampfelt for sociale begivenheder og politik. Vi kan se det i forbindelse med statuer, der bliver væltet i havet, eller hvem bestemmer egentlig, hvad der er værd at erindre i et samfund og basere vores fælles historie på. Det gør historie til en politisk og kulturel og social kampplads, og det er noget, vi lægger ret meget vægt på her på RUC at se på historie på den måde. Frem for kronologi over, man skal lære kongerækker, så handler det mere om, hvordan er historien egentlig blevet sådan, som det er, og hvad for nogle kampe har der været, siden at det er det her, vi har valgt at organisere historien omkring, og ikke alle mulige alternativer, vi også godt kunne have valgt. Noget, der også gør historie her på RUC særligt, det er, at vi er ikke verdens største uddannelse. Det vil sige, at vi har faktisk god mulighed for, at professorer sidder sammen med grupper af studerende og diskuterer de problemstillinger, som studerende rent faktisk synes er relevante historiske problemstillinger i dag. Det er i høj grad vores arbejdsform, at studerende kommer med problemstillinger, som vi så hjælper med at formulere og lytte til at gøre til historiske forskningsproblemstillinger. Og på den måde så synes vi, at der er mere mesterlæger over at være historiker her på RUC, end der måske er, hvis man sidder og lytter til en professor, der taler til 150 studerende i et auditorium. Det er noget, vi meget sjældent gør her. Historie er jo i udgangspunktet et tværfagligt fag, fordi det beskæftiger sig med alt det, der er sket, altså menneskenes erfaringer. Så det trækker både på sociologi, samfundsfag, politologi, antropologi, psykologi, alt muligt. Altså således i udgangspunktet tværfagligt. Men samtidig med her på RUC, så er det også sådan, at vi samarbejder med og har fælles uddannelseselementer med dansk og filosofi. Og dansk og filosofi og historiestuderende sammen udvikler problemstillinger, som vi kan arbejde med i uddannelsen. Og vi har også et fælles semester, som læses sammen med dansk og filosofi. Så på den måde er uddannelsen i historie her på RUC også tværfaglig. Det er sådan, at rigtig mange universitetsuddannelser i dag arbejder med at løse store samfundsproblemstillinger eller globale problemstillinger, der skal findes nogle løsninger på. Og det gør vi sådan set ikke på historie, men der er vi meget mere optaget af at finde ud af, hvorfor er problemerne blevet dem, de er. Altså, hvordan kan vi forstå dem? Hvordan kan vi forstå deres historikker? Hvor er det, verden kommer fra, der har ført os frem til det sted, vi er i dag, hvor de her problemstillinger er? Så vi mener, at det er vigtigt også at uddanne mennesker, der har en forståelse for, hvorfor er vi det sted i verden i dag, hvor vi har den her type af problemer? Hvor kommer de fra? Hvordan er de struktureret? Og den forståelse er der behov for, hvis vi på længere sigt skal formå at løse de her problemstillinger på en fornuftig måde, der ikke kun er bundet af det aktuelle moment. Jamen, som historiker finder du arbejde rigtig mange forskellige steder i forskellige sektorer. Så der er både traditionelt historiefagligt orienterede områder som arkiv og som museer, men også undervisning og uddannelse. Så er der event, kulturforvaltning, kulturformidling, historiske festivaler, journalistik og formidling generelt. Det er mange af de forskellige steder, som historikere finder jobs i. Altså, du skal have en begejstring og en passion for det historiske, for at læse bøger. Altså, hvis du er typen, der siger, hey, vent lige 3 dage med at tale til mig, fordi jeg skal lige læse den her bog færdig, før jeg kan tale om det her problem, jamen så er uddannelsen nok her det rigtige for dig.